Har du set noget om det overhovedet? Ja. Jeg har set nogle videoer. Åh, oh, okay. Jeg skulle lige... Skulle lige ligge syg de sidste par dage. Nå, for søren. Og er det stadig. Nå. Så du kommer ikke til at flække fuldstændig i dag, simpelthen? Nej, ikke som jeg plejer. Nej, okay. Navnet på det, jeg har? Ja. Helvedes ild. Det lyder sejt, men... Det lyder som noget, der burde gøre ondt, og det gør det også. Ja, det... Ja. Okay. Det er sådan lidt ligesom skoldkopper. Man kan kun have fået det, hvis man har haft skoldkopper. Nå, okay. Aldrig hørt om det før. Jeg kommer aldrig til at spille på hold med en kat. Jeg kommer aldrig til at være i en lobby med en kat. Hvis jeg bliver dræbt af en kat. Ja. Så jeg skal ikke dræbes af en kat meget mere end én gang på en dag, før jeg rage quitter. Fordi det er noget af det mest uhyggelige og klamme og mest modbydelige, de nogensinde har gjort ved det her spil. Det er at lave det der katteskin. Hvad er det med katte? Har du det der katteskin? Nå, ja, men jeg tror bare sådan, du er katte generelt, du mente. Nej. Oh. Det der skin der, det er forfærdeligt. Jeg synes nu, det er sådan et lol-skin. Nej. Det er det nye Zoe. Nå, okay. Det er... fy for helvede. Nå, der har jeg lige så fundet ud af, hvad der er mit nye main skin. Det bliver rigtig godt. Altså, hvis du ikke vil have, at jeg spiller Fortnite, så er det fair nok. Så kan du bare sige det til mig. Du behøver ikke at gå ind og tage det rigtige skin på. Ja, okay. Det er forfærdeligt. Hvad så, hvad så i sort eller hvid? Er den også dem der? Jeg har ikke set den i andre farver. Nå. Det er den anden man. Men det er jo fordi, at det er halv menneske, halv kat. Det er jo fucking klamt. Og så er den jo buff as fuck. Det kan jeg slet ikke. Nå, hvor er du så hen? Jeg kan sige, den hvis er klam. Det hvis hvor, der katten er deroppe. Vi skal ikke hen, hvor der er nogen kat. Okay. Men jeg kan godt lide, mit skin var med. Eller min bushman, han var med. Ja, i traileren. Der var han så nuttet. Ja. Jeg så lige det klip. Jeg spolede sådan 5 sekunder tilbage helt. Han er sgu også sød, det han altså. Han er super cute. Om der er jo de der håndlanger hernede ting. Nu skal lige... Okay, strats. Yes. Du kan se, hvad det er, de dropper. Eller du kan se på mappet, hvad det er alt. Hvis det giver mening overhovedet. Du kan se, hvor de forskellige ting er henne. De snakker fucking højt. Nå, det er fordi du skal dialogue fra. Men altså, der var ikke nok bots i spillet i forvejen. Jamen, de var sådan lidt væk, kan man sige. Det var meget lidt af dem, der var tilbage. Men de er ligeglade med, hvis man har nakket en af dem, så går de åbenbart hen, det lagde jeg mærke til nu her, så går de bare hen til ham, der nok. Ja, de er søde mod hinanden, det er de. Jeg havde bøst. Der døde du lige til ham der, det er det, du heldigt. Jeg kommer. Han firster i mindst ikke. Nej, han er en good boy. On him. Han er inde i det der rum der. Okay. Og det er Arnold, mand! Ja, yeah, man er big boy. Åh ja, du kan bare høre alt. Ja, okay. Get to the chopper. Arnold. Eat it. Der er nogen med et våben inde ved siden af. Nedunder måske. Jeg tror, de kommer op. Ja, yeah, der bruger jeg måske lige dig som bait. Det er edder glad for. Ja. That works. That works. Er der en respawn van i det her? Yes. Vorten, den venter vi lige på. Ser du med os? I'm a kitty. Fucking hell! I'm a cat! Ej, det vil jeg så give ret i. Det er en pæn irriterende emote. Altså, den er jo ikke bare irriterende, den er også, altså, den er jo super cringy. Ja, det er den. Åbner lige alt lootet her også. Jong. Så er der lidt healing til dig. Der er faktisk en del healing. Der er også en kron. You got kassen? Yes. Man er bare så langsom ind. Er man langsom ind? Ja, det skal vi kende noget af. Jeg har en bedre kasse. Kan du se, hvad der var på din kat? Eller din kasse. Det er en kat. Ja. Jeg gav lidt væk ved at sige forkert. Men du kan også se det. Du har øjne. Ej, jeg har øjne. You have eyes. Very nice. Nej. Ej, what? Kønne. Hvor har de meget healing? Gamers.
Men tror ikke, de har noget raw heal. Bare løb ind! Nå, det er lige derovre. Okay. Og så er der en medkit oven på min... Okay. Det havde jeg ikke lige set. De har slået dialogen fra. Ja, god idé. Det muter vel også dig, forhåbentlig. Nå, fra den musik der? Nej, det hele taget. Nå, er jeg sådan, bare holder kæft? Ja, det, jo, det kan vi godt arrangere, tror jeg. Så skal man vælge mellem to styles, og det er så permanent. Du kan ikke få den anden. Scheisse. Ja. Så man skal vente og se, hvad de fleste vælger, så vælge det modsatte. Det kunne man gøre. Sammen med, hvad hedder det? Det der starter-skin, man får. Eller ikke starter, hende der, man får i level 1. Det er sådan en default-skin. Starter-pokémon. Ja, nemlig, det er sådan en Charmander, man får. Så skal man sådan lige så stille hver uge, så kan man ændre noget, og så er sådan en customizing. Men så det, man laver på hende, det bliver også permanent. Så man får sådan et skin, og der er vist, ja, der er vist op til over 3 millioner muligheder med det skin. Så det er, nice. Så er der ikke så mange, der har det samme på den måde. Det er nice nok. Men det er så bare lidt, altså det, ja, jeg kan godt lide, at jeg kan have det hele. Så det, på en måde er det også lidt træls, men på en måde er det også lidt nice. Jeg kan godt lide det. Jeg synes nemlig, der mangler sådan en customization i forhold til. Ja, men så... Altså, det der med, at det så bliver permanent, det synes jeg, der er lidt nederen. Ja, men så kan jeg det igen. Arh, man må fucking tage et valg og stå det. Det er rigtigt, det er rigtigt. Okay, det er ingen! Dagen er ikke bare gået ind med en minigun. Jeg har skaldet dem begge to. Okay, det er måske ikke det smarteste valg, jeg nogensinde har gjort. At hoppe ind i en boks til to mennesker med en minigun. Men der er jo ikke nogen straf for at hoppe ind i en boks. Nej, det er det. Udover hvis jeg står to personer bare klar med en shotgun. Men det er ret nok. Det er rigtigt. Har du en Minecraft villager? Der er nok ret mange, men det er hegn. Det er det nemlig. Hvad hedder det? The Shark. Super. God figure. Så det var faktisk godt gættet nu. Giv mig den der skar der. Giv mig den. Nødt til lige... Ah! Nej, hun er ved at reboot. Fuck, jeg kan ikke komme ud lige nu. Okay. This is very scuff. Fantastisk pønne commentary, det der. Det er okay. Men det bliver ikke bedre, det gør det altså ikke. Hvordan fanden får jeg fat i det går? Out there, left, yes. Jeg glemmer, er der? Nå, jeg glemmer altid dem der. Det er heller ikke helt landet endnu. Faktisk gør jeg det. Den tror jeg lige, at jeg tager noget af den der. Så kan jeg lige tage en barbe her. Ja. Den der reboot vat er lige blevet brugt alligevel, så vi smutter lige. Oh fuck! Oh. Okay. Go. Beach. Land på båden og så flyv. Eller det gør man ikke på en båd, men Det er fucking agent, det der. Du. I kalder mig... Kan man bond? Kommer væk via et toilet. Ja. Så tager det, sætter en launchpad, flyver, lander en båd, og så er han gone. Det er det faktisk. Det er det ultimative agent-move på det her. Jeg håber rigtig, jeg er på rigtig vej. Så parkerer vi lige bilen her, som ikke er en bil, men en båd. Godt ligner, at der ikke er lootet her. Jeg skal, det er ikke respawn rate. What? Jeg troede bare lige, du ville have kisten eller et eller andet. Nej, det var respawn rate det der. Det, oh my god, der er lige en skar til dig der. Men er de der våben egentlig for, er de for OP? Nej, ikke så galt. Det er dejligt, altså det er ikke ligesom en gang, der er svært, hvor det bare fuldstændig broke. Men de er nogle gange trælse at spille mod, det kan de godt være. Men jeg synes, det er fedt nok. Du må våben jo også gerne være. Ja. Jeg synes, det er fedt nok, at de er der. Jeg synes, Grapplon, den er skåret åndssvagt, den her. Fordi den bare har infinite use, hvis man bare kan, altså... Hvorfor så hvis, man ja, så hvis man bliver skudt på kunne en fight... Sådan noget, 10, det kunne være 10, og så, hvad hedder det, og så... Skal den recharge? Så loader den ikke? Ja, det kunne være en mulighed. For det er der, man bare, hvis man bliver skudt på, man bare kan grapple væk, og så lige heal, og så bare grapple tilbage. Det er ligesom bandy bazooka. Ja. Og de der kasser der. Med charge. Jeg hørte noget sjovt. Does it sound like you never heard it before? Jeg tror, jeg hører det her. What is it? Ja, det er bare sådan en fryser. En hvad? En fryser. Nå! Ja, okay. Vent, hvor langt den er der? Okay.
Og jeg skal så bare ikke tage fordannes igen. Og det kunne jo godt ske, at det kom, altså at det blev til noget, at det der med fall damage, det hænder altså, når det er dig. Der er folk, der skyer over i, hvad hedder det, Salty? Salty Springs. Er der skyer i Salty? Der er skyer. Der er også yoghurt. Wow. Lol. Ham der, han var lidt bedre end mig. Ja, der kommer ikke mere. Jo, jo, det. Nej, du fik en, mand. Jeg vil ikke nane. Men ham, han havde en big pump. Han er noget for første, for det gjorde hun også for dig. Ouch! Men når han også har ham der nu, har han både en grappler og drumgun og skaren. Så er det sådan okay godt. Hej ven. Ja, vi er venner. Det er godt. Ja, dem skal du... I har 2000 HP. Den nemmeste måde at fjerne dem på, det er... Det er generator, jeg skyder. Nå, den slukker for alle de der strøm, alle de her. Jeg fik TNT'na. Giv mig den der. Tak. Lol, hedder hun det? Ja. Yes, skal du have æren? Yes. Og jeg vil også lige prøve at gå ind, derind og åbne alle tingene. Okay. Ja, du kan ikke smadre den. Det føles godt at bare gå åbne alle de lort. Okay, den her er ikke lige så god som de andre. Ja, det er måske par mindre kister, tror jeg. Men sådan umiddelbart, så tror jeg, det er nogen der samme. Jeg forstår ikke, du kunne glemme airdroppet et andet sted. Jamen det jeg tænkte sgu ikke over det. How can you forget airdrop? Ja, yeah, sorry. Det er fordi, der var ikke sådan en stor gul ballon på. Det var vist det eneste. En skar. Oh shit. Hvad så? Ja, der er lige en de her boss, ikke bosser, bots der, som vælger at bruge aimbot på mig. Nu vælger han bare at stå og slå ind i væggen. Ja, de er lidt spøjs, jeg har mistet alt mit skjold. Kan du få lige fuld liv, mand? Jamen, jeg står her. Jeg er i gang. Godt. Ellers så bliver Papa Pussy, altså, det er mig. Papa Pussy? Var det du sagde, eller sagde du Papa Nufi? Papa Pussy. Okay, okay. Bare lige høre med, om det var mig, der har dirty mind, eller faktisk var det, jeg hørte. Jeg skulle have sagt, jeg ikke sagde. For helvede kønne af, mand. Ingen arm 100. Au, okay. Ingen arm 100, den øver så. No. Skal vi launch bag dem? Det kan vi godt. Vi har et launch bag dem her. Ingen arm 100. En arm 100 igen. Meget skjold har de, hele af det. Jeg ramte den 100 igen. Hvordan fanden? Jeg hoppede lidt væk. Yes, yes. Jeg kan have maps. Nej! No, Kynemus. Er han low? Jeg ramte ham ikke. Jeg købte buskud. Det ramte sgu ikke. Det er nok den ene. Jeg ved ikke lige med den. Jeg ramte dem 100 så mange gange, så de kan muligt have meget liv. Ja, han er low. Mit problem er bare, at jeg... Han har skjold. Åh, jeg har ramt for... Fuck, de har meget. Jeg tror, de har... Jeg ved ikke, hvor meget skjold de har fået sig. Kæft, de har meget. Kæft, jeg skalede dem. Det er bare i orden.